programmet præsenteres af Oddset. Lukas Aran, I vinder 4-1 herovre i Holbæk i dag i DBU's pokalturnering. Hvordan ser du egentlig kampen? Jeg synes, vi er i kontrol igennem hele kampen, og vi vinder fortjent 4-1. Så ja, der er ikke så meget mere at sige. Det var en sejr, vi er videre, og vi går selvfølgelig efter at gå hele vejen. Vi går på banen hver gang for at vinde, selvfølgelig. Ja, jeg skulle lige så spørge dig om, faktisk, for nu er vi jo så i kvartfinalen, som en ganske spillet i foråret engang. Hvordan ser du egentlig vores chancer i den her pokalturnering? Jamen, altså, det er jo... Altså, chancerne er jo gode altid. Altså, det er jo én kamp hver gang, så selvfølgelig kommer det an på lodtrækning og sådan noget. Men vi går efter at vinde det hele, selvfølgelig. Sådan er det jo hver gang, når vi går på banen. Så der er ikke så meget mere at sige til det. Og Lukas, så møder vi jo så Brøndby på mandag i Superligaen igen. Hvordan ser I frem mod den kamp? Jamen, nu skal vi jo bare hjem og forberede os på den og gøre, som vi plejer. Jeg synes, der har været positive tendenser de sidste par kampe, og dem skal vi selvfølgelig tage med ind mod Brøndby. Det er klart. Og så vinder vi også. Tak for det, Lukas. Programmet blev præsenteret af Oddset.